Lidt klar. Bum, sådan. Og det er så 10 minutters, det daglige 10 minutters rutineprogram af Donna Eden, som vi her vil udføre. Så det kommer jo til at gå lidt stærkt, fordi nu udfører vi det på 10 minutter, men du har sedlen, du kan kigge på derhjemme, og så vil du hurtigt kunne lære selv at gøre det på kun 10 minutter. Vi starter med de 3 bank. Først nyre 27. Og husk nu, at vejrtrækningen er så essentiel i det her med energimedicin. Så du ånder ind gennem næsen. Gode dybe indåndinger og ud igennem munden. Det andet bank er foran thymuskirtlen, midt på brystbenet cirka. Og der brugte Donna Eden også den dejlige lille historie, hun siger til mændene, at det er Tarzan-punktet. Man kan godt gøre sådan også jo. Bare man får banket stimuleret. Det tredje punkt under barmen, og for mændene under brystvorterne, eller en finger spredt, eller 2 fingre spredt, og sådan lige lidt under brystvorterne. Det var de 3 bank, som vi starter programmet med. Så kommer det, som jeg betegner som de 3 K'er. Så kan jeg bedre huske det. Jeg kan godt lide at have knager, jeg hænger ting op på, så jeg bedre kan huske det. Det første, det er krydsgang. Så krydsgang, og dem, som måske kommer til at lave pasgang efter et stykke tid, prøv bare at være rigtig dybt koncentreret om det, og så starte med knæet og tage den modsatte arm. Så du langsomt vender kroppen og hjernen til, at du udfører krydsgangen. Så fint, så fint, godt. Og gerne sætte lidt sving på armene også. Ja, godt. Og så kommer Cooks metode, og det var den, man skal lige, hvilke ben skal først op. Og så tager man så op og ned i knæet, eller sidder på stolen. Kun kan anbefales meget, at det gør siddende det her. Det er kun lige for at demonstrere, at jeg står her og holder balancen. Det anbefaler jeg ikke nogen at gøre. Der hvor knæet peger lige ud, der peger din arm lige ud og tager fat om anklen. Hvor det andet ben er skråt, der laver du skrå arm der og tager fat ned rundt om fodsålen. Frem med brystkassen og lidt tilbage med hovedet. Spil brystkassen godt op og tag dybe vejrtrækninger. Og stadigvæk hold benet der. Løft armene ud til siderne. Samle håndfladerne over hovedet og træk hænderne ned. Tommelfingrene mellem øjenbrynene. Lav 3 cirkler rundt om øjnene. Indånding. Udånding, sænke armene. Sådan. Og til modsatte side. Anden fod kommer op. Over ved knæet. Der hvor knæet låret peger lige frem, tager du armen frem og holder rundt om anklen. Og hvor det andet ben, skinneben, er skråt, placerer du hånden ned under fodsålen. Dybe vejrtrækninger. Mærk, hvordan du fylder hele brystkassen godt op med ilt, luft, som breder sig til hele dit system. Og det er jo denne her, som især skaber rigtig meget ro i hele dit system. Og vi tager hænderne ud til siderne, samler håndfladerne op over hovedet, tommelfingrene ned ved øjenbrynene, tager en dyb indånding, og på udåndingen ned til brystkassen. Sådan. Krydsgang, Cooks metode, det tredje K, kronetrækket. Så lige ryste hænderne lidt. Krogede fingre op på panden. Indånding, pres ind og træk ud. Op på isen. Pres ind og træk ud på indånding. Træk ud til siden. Og bag på hovedet. Pres fingerspidserne godt ind og træk kraftigt ud på indåndingen. Sådan. Vi udfører den lige en gang til. Presse ind og træk ud på indånding. Oppe på isen. Pres ned og træk ud til siden. Og bag på hovedet. Presse kraftigt ned og træk ud. Og en tredje gang. Indånding på panden. Sådan.
Op på isen. Og bag på hovedet. Og så finder I de 2 punkter. Hovedpinepunkterne. Følger kraniekantet, mærker, hvor der er fordybning. Og masserer de 2 hovedpinepunkter. Enten med pege- og langemand eller med tommeltotten. Kan også bruges. Sådan, godt. Yes. Så er der de neurolymfatiske punkter. Vi masserer på brystbenet. Masserer kraftigt på brystbenet. Ud på mellem ribbenene. Og også den anden side. Sådan, de skrå punkter her. Baglandærmer. Sådan. Overarme. Bagsiden af overarmen. Nede fra albuen og op. Indersiden. Oppefra og ned mod albuen. Og på den anden side. Fra albuen og op. På bagsiden af armen. Og på indersiden af armen, oppefra og ned i retning mod albuen. Så tager vi fat ind under ribbenene og presser med krogede fingre godt ind under benene. Mærk, hvor dine ribben er. Tryk godt ind i kroppen. Hvis du har svært ved at mærke dem, så prøv at finde, hvor ribbenskassen er. Og så finder du, hvor der ikke længere er ben, hvor du er helt nede ved mavetarmområdet. Så ind under og massere. Og så bevæger du dig ud efter og massere. Og lige så langt ud du kan komme. Godt, så laver vi de skrå linjer her fra hoften og ned imod kønsbenet. Massere, massere, trykke ind. Sådan, og ned på kanten af kønsbenet. Ja. Jeg kan ikke høre, I trækker vejret. Og ud til kanterne. Ud til kanterne på kønsbenet. Godt. Og på ydersiden af lårene. Trykke kraftigt ind. Alt, hvad du kan. Lårene. Og det er her nede langs med, ligesom ved syningen af nogle bukser. Sidesømmen. Ja. Sådan. Og på indersiden er det nede fra knæet og op. Og man kan godt bruge begge hænder, hvis man vil. Det kan jeg bare ikke så godt finde ud af, så jeg tager en hånd ad gangen. En side ad gangen. Det er lige med, hvad du har lyst til. Og jo kraftigere du trykker, og det er igen, hvis der er en sidesøm, så det er ikke bag på benet, det er på siden, indersiden. Godt. Sådan, det var de neurolymfatiske punkter, så tager vi forbinde himmel og jord. Så hænderne i namaste, indånding op, udånding ned, indånding op, og udånding ned, indånding op, og udånding ned, og indånding op, og udånding ned, og læn dig forover 2 gange, fejrer du energien væk, og så ruller du op med hænderne og armene hele vejen op, op ved din aura, godt, sådan. Kan I mærke, der sker noget? En forhøjet energi, en anden energitilstand. Den keltiske vævning. Ryster lige hænderne. Sådan. Gnider håndfladerne ind imod ørerne. Krydse op over hovedet. Kom, indånding. Kryds foran. Kryds foran igen. Hænderne op ved ørerne. Udånding. Armene svinges bagud, op imod luften. Træk energien ned igennem hænderne. Træk energien frem. Og videre op. Op. Og lad energien strømme ned over dig. Sådan. Godt. Og hook op. En lange mand i navlen og en lange mand mellem øjenbrynene. Tryk ind og løft op.
modsat. Bytte hænderne. Tryk ind i navlen og ind mellem øjenbrynene. Og løfte op. Sådan, og så lukker vi lynlåsen, trækker energien op foran centralmeridianen. Lukker. En gang til. Og en gang til. Og du kan gøre det lige så mange gange du vil. Du kan også nøjes med en gang. Og lad himlen strømme ind. Og så kan du, hvis du vil, slutte af med at placere håndfladerne ved dit hjerte. Og jeg plejer gerne at sige, at jeg tager kærligt og taknemmeligt imod alt, hvad universet giver mig. Eller jeg tager kærligt og taknemmeligt imod alt, hvad Spirit giver mig. Jeg tager kærligt og taknemmeligt imod alt, hvad Gud giver mig. Sådan. Og ved I